Er vi klar? Vi er klar til det. Så kører vi. Knife, knife, knife. Så er det sæt. Ja. Jeg kan ikke lige regne det helt vildt, vel? Let's go! Ja, lad os bare gå på dem, mand. Fuck dem der, mand. Også er der knæ. Han blev ramt en der, og han ramt. Ja, han har ramt i hvert fald. Jeg ved ikke lige, han kunne stabe en mere ramt. Vores en gang. En vores gang. En, alle er ramt nu. Alle er ramt. En bagfra. Kører på den samme. Han er også ramt. Nice. To mig. Nej. Han er ikke ramt, mand. Fuck. Han er ramt nu. Kom i nu, Thijs. Nej, kom nu. Yes. Nej. Sådan der. Giv mig den stat track. Giv mig den stat track. Ja, jeg har været. Since the book said they were fine. Right click. Yeah, but one slash or left click doesn't kill. Yeah, man, what the fuck? Yeah, one right click and one left. Do that tech, please do that. Okay, hvem vil gerne have hvor? Jeg har Boone. Nej, det har jeg dal. Så løber jeg lige. Nej, du har ikke. Ja, så tager jeg halvtagen altså. Nemlig, halven. Nemlig, halven. Ja, men du har taget min plads der, eller jeg ved ikke, hvad du skal for, mand. Hvem har jeg med over i, i B? Der er du, det må nok blive en noob, ligesom Thijs eller sådan noget. Thijs, er der også to i B? Ja. Lige. Okay. Jamen, vi er vel klar, ikke godt, gutter? Så kører vi. Vi kører, hvad? Du er smuk med ikke, Dalling. Eller Nate. Du har ingenting. Thijs, tager du den på hjørnet, og så stiller jeg dem op på siden med smuk. Hvis du skyder okay, på så bare tog et boon den her rundt. Nej, ja. Skyder bare dem alle sammen. Gør du bare. De gør med den. To med den. Hallo. What? To boo. Jeg tror, de kører rundt den side. Det er ja. Det er skidt, så er det. En op, Valtan. Ja, en i lip. Kom over mod midten, ja. En abs. Hvor var min backup henne der? Ja, jeg havde fyret bønner af, men altså kunne jeg ikke nå reload, så havde jeg 3-4 bønner tilbage. Nå, ikke lort. Okay. Vi skulle have den et værd, så har vi fået i lort. Ja, eller skudt dem, halv dem. Ja, jeg ramte dem også på gangen. Ko, bare stille dem over i bagvis ruller derovre. Okay. Kommer nu op i midten nu? Ah, de stormer med den, mand. Alle. Jo. Fuld træk. Defensivt. Nice. Okay, jeg så en helt i vores spawn allerede, mand. Og det er pakken. En pitter. Kom ind. Altså gutter, hvis de får lov til igen den her runde her, bare løbe lige igennem op i midten, ikke? Og så roterer vi altså. Og jo, vi har ingen våben jo. Altså. Det er da ligegyldigt, der er altså meget, der er. En pistol, to pistoler op i midten, det burde i hvert fald godt kunne få i hvert fald en nu. Det gjorde vi også, fik en. Hvis du booster mig bag os der... Hvad er halvdelen? Vil du prøve at ramme noget? Jeg fik en der alle, mand. Hvorfor er det, at der kommer sådan noget... Så bare op Nate. Nate'en den. Nate! Indgreb den der Nate for syg. Jamen vil du op i midten igen? Det er en skald mig. Jeg trækker bare tøjs. En rundt halv så. Ja, boo. En ind i buen.
Ja, men altså, nu må de fucking stoppe dem her, altså. Ja, hun nu. Kør mod et banan. Bøsse. Jeg vil prøve ellers bare, man. Nej, jeg prøvede, men wow. Jeg kan slet ikke ramme, man. Og det er også bare verdens bedste timing med at steppe ud der samme øjeblik, som du prøver at hoppe op. Jeg skal kunne have P-halpen. Kan jeg ikke kunne have P-halpen? Ja. Jeg har købt den til dig her. Stat-tracker det hele. Lækker. Lyddæmper det hele. Er det sådan en, du har fået stat-track? Nice. Så jeg bare tage den op på siden. Der er noget bilen. Lad os lige tage en. Ah, okay. Fucking hacker. Lækkert det der med den. Godt nok, Thijs. Han skal 88. To ind på sejren. En der skal ikke med. Jamen altså, så er der en banan her. Ja, det var ham. Fuck, han er hurtig, man. Er de begge to side, eller hvad? Ja, en side. Ja, fremme bananen. Han står lige rundt om hjørnet. Nej, ruin, ruin, ruin. Fuck, jeg ved hvad. Ej, jeg må gerne vinde. Hvor er jeg dårlig, seriøst, jeg kan ikke have dem skid. Nej, vi skal lige i gang. Ja, jeg fik et HS igennem en mur. Og så bliver den alligevel registreret, som om han ikke skyder mig igennem en mur. Altså, det er jo rigtig, rigtig fucking fjort. Jamen, lad os bare nade i midten, Dalle. Spil her nogle gange, det er fucking frygteligt, altså. Okay, vi kommer lidt sent på den her, når det er nøjeren. Okay, de kører op midt nogen vand. Ja, og så lige prefire med lige hovedet, ikke også? Ja, flot, mand. Altså dybt seriøst, jeg reporter hele deres hold med fucking cheese. Shhh, ej, men ej, what, hvordan kunne han se mig der igennem smoke? Fordi du sidder smoke, man. Ind igennem boo. Nå, hvor er boo? Det er pack. Okay, side. Nej, der er en banan. En CT. Ja, gør det. Jeg kan godt smide en i hvert fald, hvis der. Jo, jeg tror vi har penge, eller så skulle det være skotting. Jeg tager med 21, hvis der. Ja. Skal jeg ikke gøre det? Det går du godt, bare for at balancere lidt mere. For at balancere lidt mere, ikke også? Så godt alle, nu bananen. Okay. Fordi der skal bytte sådan, fordi jeg kan ikke holde derovre. Det kan ikke køre godt, bare lad være at kommentere deres spil. Ja, pack. Midt. Street er clear. Midt. Ja, så vidt man. Gennem buen. Helt ud. Ej, hvor er det grimt, jeg får ham. En mere, en mere. Vi har stadig pack. Han er rundt buen, han er der stadig. Jeg har dig bagfra. Han er helt low, ham der i buen. Helt low. Flasse buen. Oh. Lol, okay, han døde ikke? Nej. Altså, hvad er det, der sker på det bøssespil her, mand? Jeg ved det ikke, det er sygt. De kører ned midt nu. Kører ned midt, de kan komme banan. Ej, kan ej, de, spawn, kan de være i spawn? Nej. En banan. Vigget. Ja.
også mærkeligt ham der, jeg giver ham 66, og så bliver han nated bagefter. Så Scotty, han går bare ud og sprayer og rammer mig ikke eneste gang, åbenbart. Altså. Næh, altså, selvom jeg kunne se mit kors, så havde du siddet lige på ham, der jeg begyndte at spraye også. Ikke et eneste hit. Nå, du er tilbage igen med den, det er fint, eller? Ja, deres flash sidder altså også bare. Men altså, jeg tror ikke på. Ej, hvor er det dårligt af mig, det der. Sorry, gang. Op med to mand. Du igen, eller hvad? Ja. Ja, altså. Ham der Lot der, han ved bare præcis, hvor jeg er hele tiden. Giv ham 98, sejt mand, hold nu kæft. Den ene har 2 HP med. Du når det ikke, du når det ikke, det er lige meget. Jo. Det peak der i midten, eller hvad? Jeg ramte ikke en skid der. Jeg går ben med den her sprayer. Så er det bare meget, dum. Jeg har ingen penge for at spole. Ja. Nå, jeg har taget den bare. Nej, tager du den bare, men. Ja, det er okay. Okay. Jeg tager jo ind. De kommer også med. Åh, midt. Throwing smoke. Nå, der er bananer. Du har noget med det, der. En væk i gangene der. Jeg tager ikke B, vi har. Der var B nu, sidst der er B. Fucking ho, mand, så sætter han sig ned og sprayer, og så begynder jeg at stå og skyde på ham, og min skud flyver bare forbi ham. Selvom jeg kan se, at jeg burde ramme ham, altså. Wow. Ja, vi gør det nu, dreng. Hold ham bare stram nu, så vinder vi hele lortet. Jeg går lige bedre spørge dig. Tag med den. En frem med. Ja. Hold. Nice. Ja. Jeg havde ikke padden med. Er det sidste mand spotter du? Sidste mand udkendt vil gerne ud. Ej, hvad skulle høre. Jeg går sgu lige med. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Siger Eko der, ikke? Jeg var varme andre deal i hvert fald. Throwing smoke. Nice, stop hang. En mulva. Lol, han er slidt, mand. Er du så færdig? Du er vel færdig. Kommer der alt. Se. Jeg kører altså ja, lidt offensivt her. Smukker ned i midten og kører straight. Ja, det er fint. Så kører jeg sgu også offensivt gang. Bedroom med ham. Nej, det er for at være bare skubben bare. Flash ned i street, hvis der. Nej, jeg smukker ned i midten. Det pack, pack, pack. Nej, ikke derinde oppe. Jeg trækker bare. Ja. Der var noget mere smoke. De har en AV på slysken.
Plads lige midt. Ah, der er også en nede i det der land der rundt der. Jeg flasher midt. Jeg flasher en sindssygt. Ej, han er helt godt der nede i midten. Åh, oh, fylder han af, hvis det skal. Han er nede. Sidste er en street i hvert fald. Pas på mulvar op. Tjek af mulvar. Mulvar clear. Jeg tror der var en i deres gange også. Helt nede i deres street, helt nede. En AV. Deres gange. Sidder bare derop. What? Ej, det gør han jo ikke, det der instant. What? Han var stadig der. Ja. Han kom slis. Nej, kan godt. Men mener han slister, så... Prøv at spille dig. Se nu også lidt ind, mand. Jeg kan smide. Skal jeg smide, eller hvad siger du? Jeg siger, jeg kan smide. Det er lidt, det kan være, jeg skal smide ind til dig. Hvad vil du have? Jeg giver mig en AV. Okay. Yes. Professional runner. Alle med. Ja. Turn to bar opdrejning. Hey, hvis der. Nice, drenge. Nice. Nej, det er han, mand. Ikke kun bashes. Ha, hvor er du henne, Dalle? Bare banan, mand. Ja. Du er over hele mappet, Dalle, mand. Hvad? I mindst så siger... Altså, Mathias, i mindst så siger han, hvor han lå hen, ikke? I forhold til hver andre, ikke? Men det virker. Prøv at se, vi har vundet lige siden jeg lå på mig tilbage. Nej. Lækkert. Altså dør jeg. Der er en bare en ramt 45. Så er lige for, at de ikke kan komme igennem busser. Jeg trækker over og hjælper her. Jeg har hende med, semi. Nice. Der er noget mere op. Ansk, okay. Fint. Kommer en banan nu. Helt op, helt op. En op ved gammel gul. Street? Var der noget street der? Wow. Så er der to op. Okay. Så vi er der. Jeg kommer nu med den. Ja, jeg venter. Ja. What? Hvorfor rammer min burner bare heller ikke, altså? Ej, hvor er det dårligt, mand. Jeg har skadet 90 ude på bananen. Ja. Kom ind. Ej, what? Jeg rammer 4 gange, altså. 28, det finder jeg. Kom. Ej, men det var min. Jeg skulle have skudt 3 der. Jeg burde have fået ham på bananen, altså, synes jeg. Men er okay. Jeg står bare midten af det hele, og så får jeg bare skud igennem skud. Bare gå 3 bananer, og fuck det så. Nede af midten. Der er ikke rigtig noget langt nede. Sted af nede med. Jeg smukker banan på dig. Gør det. Jeg er ude i semi. Han er slisken med en AV. Flash ham her. Nice. Nice. Nå, se der, man. Fik vi ned den alle runde, man. Jamen sådan er det altså med første kamp, skal man jo lige... Ja, jeg skal lige i gang. Jeg skal lige være med. Jeg er stadig ikke godmorgen i gang, men altså... Alle sammen! Et eller andet information? B. Ja, men altså, det ville være meget rart lige at vide, om alle sammen var der eller ej, jo. Det har han sagt. Det har jeg ikke hørt. Altså, jeg har hørt dig, der spørger, om det var alle sammen eller ej. Ja. Ej, jeg... What? Det er helt galt. En ruller. En træer nu. Eller sådan noget. Nej.
Død. En banan, banan, banan. Ja, der. Så hvad snakker du om banan, altså? Nu må du lige stoppe, for Mathias. Banan, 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 altså. Så står bare modsat. Jeg døde derude, når jeg så kan løbe ind. Jamen, jeg synes nok, jeg så ham løbe ind, ikke også? Så du gjorde mig bare fucking forvirret der, mand. Man kunne heldigvis lige se hans hånd der, hvis ikke du havde set, når du så havde været død på dig. Nej. Er det op buen, ligesom de gjorde første runde, eller? Jeg synes, vi bare skal storme midten, altså fucking Nate, ja. Så bare storme midten. Det er det, vi gør. Så bare lige, jeg smukker lige halv til en gang. Der må gerne lige komme en pre-nate med op i midt, ud over min. Ja, man kommer også med en. Ja, smukker halvtaget der, så kører vi sgu bare med buen. Ja, okay, han er bare fucking kære, mand. Det var en, der fra halvtaget af, jeg blev taget. Nej, det var buen, var det ikke? Ja. Jo, det var åbenbart. Hvor du hen med? Ja, der er, de er trukket. Bare kør på bananen, hvis der. Ja, ikke? Åh, der burde de være, der var tre der før. Bare vent. Der er en speaker. Ja, spawn. Jeg kommer over til dig, mand. Jeg er i hvert fald trukket ind. To på A nu, og en på B. Minimum. Bare vent. Vi kører bare ham sidste mand heroppe af, skal vi ikke det? Jo. Kan ikke se noget. Planter bare til dig. Bare plant til down, kan du? Ej, ingen idé. Sidste kan trække sig. Fuck, hvor det gør, det er lavet. Fuck, vigtigt, man. Hvor galt, man. Åh, det er så sygt, det er sådan her igen. Derfor skal der presse, når Gollum tager op. Åh, gør det ikke. Hey, hvor er min deagle, han? Er du nødt til at tage den ned? Vil I lige spille den her defensivt, eller hvad? Ja, burde vi gøre. Det var lige to fremme i midt i hvert fald. Ja. Jeg går ud fra, at jeg bare kører den op mod A. Eller op mod B. Bare stedet B. Ja. Du havde våben, ikke da? Ja, en deagle. Så se der, altså jeg når igennem smoken, altså så står han bare og sprayer mig igennem. Han er ligeglad. Nej, ja, okay. Fair nok. Så gør du da bare lige amok, Thijs. Jamen altså, der er nogen, der skal gøre det. Jeg køber bare min game over. En bil. Stop. Jeg er fremme midt. Den er midt. Død. Smoke. Jeg er rundt på. Jeg smukker spawner. Jeg er rundt på. Okay, en med midt, mand. Hvad sker der? Sidste var A. Han har nok en AK nu. Okay, boom. Jeg løber i Nej, han lever her på A. Det er han ikke i graven. Han er helt over i graven, eller? Gang. Opgang. Ej, hvad laver den idiot? Jeg kan jo liste ud med sprint lyd til. Ja, sprint. Skal han være? Jeg går helt ned i spawn. What? Okay. What? Er han oppe i det der fucking bedroom? Lidt lidt, man. Nice. Ligger en galal i spawn. Han tager det alle. Let's go!
Kom, jeg lavede et angreb i jakke for ro på mig. Got him! Jeg er helt stoppet. Kan I have en smoke? Nej, der er en oppe i smoke. Jeg har ikke flere patroner. Der er en halv tag. Sygt. Vi burde køre på den nu. Gør vi også. Han er stadig på. En rytme. Nej, ikke sejt. Og 4 smoke. De har trukket alle sammen. En oppe på sider. Stå op på kassen. I rundt om hjørnet. Pas på for Boo. Er det bedre at sejre halvtag? Hold nej! Åh. Altså seriøst, mand. Jamen jeg sagde, at du skulle holde lær, så er jeg halvtag. Det er jo dårlig, han er. Okay. Jeg tror, du er en bad. Skal vi have en eko, eller skal vi have... Jeg burde jo godt kunne lægge en galil, altså, hvis det er. Og så kan ham der med 7300 købe galil. Min styrte skal I sgu ikke købe noget. Eller skal I ikke... Vi sparer. Nå. Skal ikke... Kan du ikke få min gun, halvdelen? Jo. P12-3. Jeg klikker lige med den her. Ja, jeg har dårlig nade, han forlagt, altså. Jeg har to i buen. Lad os presse lidt på gang. Okay, lad os prøve i gang. Nu er det lige back. Der er en mere på B. Hvad kan I bruge? Syg. Wow. Med næste gang så lige clear bedroom. Syg. Så kan vi spore. Vi kører igennem spore. Han har holdt gang igen. Okay, en mere køj, over på lille. Han har slip 84. Han står stadig over på lille. Nej, han er oppe i gangen. Eller... Wow. En lille og en skrav. Han er skaldet. Fint nok. Sidste var lille, og han har 16 HP. Ej, jeg vil gerne have et våben. Jeg har 24 HP, hvor meget har du? 30. Men jeg henter et herovre i boom bagefter. Smoke! Nu. Den saver han sgu nok. Hvad? Han er aldrig væk. Det gør jeg da ikke. Til grin. Jeg skal have købt noget Nike Air, mand. Ej, der vil bruge en okay. Så er der en fin ekko, med den bøjler der. Fucking belaster, man kan sidde fast der, altså. Dum fucking lad. Nu er de jo nok ekko. AB på banan. Hvor skyder han? Hvor står han? Står pixels på dig. Nej, der smukker ham, tror jeg. Og bliver siddet på den. Hvad smukker buen med? Skal der? Det er close. Nej, hvad laver jeg, mand? Der er 3 B. Jeg skal bare køre for B. A hedder det. Ja. Kan du komme op og se, om du kan... En her under halv... Og en bu... Altså, vi bliver nødt til at komme frem af, vi kan ikke blive stående her. Nej. Det tager alt for lang tid at få lavet det pik der, altså. Jamen... De har trukket for B nu.
Fascists win. De har lige nogle soler, eller skal vi købe, eller... Nå, nu købte du en AV, mand. Så du dropper dig. Jeg har sniper dig. Ja, jeg kan godt droppe en dig. Sniper dig i midten her. Ja. Ah, det var ikke så effektivt. Han er nede. Nice. Bananen er nede nu. Bare vent os. Det er 49 inde i smoken. Og så skal vi på B, eller hvad? Ja, der ender vi lige om et halvt minut. Skal der godt nok en pille boom der? Sådan halvt den. Okay, han blev hættet meget. Han er hentet. Der er nok en, der står inden ruller, eller? Ja, bagfra. Kom ind på spawn nu. Han får et skidt, man kommer i haven nu. Prøv at se det der, ikke også? Ej, det er godt, dreng. Ja, nemlig, ja. Ja, nemlig, ja. Det er der ind. En af jer, der kan smide. Jeg går ud for, at det bliver mig. Jeg har fået. Nå, men altså, det skal lige siges lidt hurtigere, det der. Klar på en ekko. Ja, men Dallan siger ingenting. Ej, det er dårlig røg. Men det er selvfølgelig Dallan, altså. Det er dårlig røg. Jeg købte bare en gun til dig. Ja, det var rigtig dårlig. Dreng, kom med. Lidt ude med den. En nede, kom. Frækker sig. Tag en her nede. Nu skal have bananer. Det er en god dag. Det er ekko. Ej, det er dårlig, mand. En fucking gang af. Altså, gutter, I kan ikke bare fucking løbe her fra alle steder, vel, altså? Shit. Jeg bliver så fyret. Fuck, man. Ja, det var hæftigt, det der. Der er en eller anden, der står og kigger banan, og så stikker han bare af fra den, altså. For helvede, bliv stående i banan! Nå, lige på net med den, og så bare tons over. Vi skal bare op det med den. Nej, op på dagen. Okay. Det er sikkert dig, Thijs, altså. Jeg døde i starten af runden. De har vist AVB, så bare dyr rundt. Kør på den. Kom. Okay, den nade der, den fucking stod jeg ovenpå, mand. Det stod jo også, jeg fik 17. Jeg skrev fra 100 gutter, til 17. Gutter, jeg siger det lige med det samme, ikke også? Hvis der vi stormer et eller andet sted, ikke også? Lige meget med, hvad I gør, ikke også? Lad være med at slippe jeres W-knap. Lad være med at slippe den, fordi hvis I slipper den, ikke også, så sælger I alle andre. Alle andre, der står bagved jer, I sælger dem fuldstændig, altså. Let's go! Om vi holdt den også godt i bund, og bare du sagde, at jeg blev fandme stoppet. Jeg blev stoppet flere gange end dem foran mig. Jeg blev blokeret af en foran mig, som blev blokeret af en nade. Og så... Så mistede jeg bare til 17 i HP af den, altså, det var fucking grønt. Nice. Altså, han... Fucking turbo ham der er lukket, altså. Han lød bare det hele. Ja, han lå bedroom, var det så. Ja, han lå i gang nu. I kan godt komme op og tage pakken. Okay, de smukker B af. Hvad? Åh, det er sådan, mate.
Nej, jeg tænker mig igen. Ja, ja, ja. Nå, nu har vi penge i hvert fald. Kæft, så var han en kylling ham der, altså. De var to mod en, og alligevel så tør ham den anden ikke at knife mig, altså. Nu har jeg sgu godt kørt på ham. Bare stille og roligt, man. Der er alt for meget stress. Ja. Altså, ham der er Lot der, ikke også? Nice. Han kommer til at blive... Pas på for gangene, han plejer at være. Okay, jeg er på 17. Sygt. Hvor er I henne nu? Jeg smukker... Jeg har jer. Du tager grav. Han er rytme. Gør på ham sammen. Sådan. Sidste gang var buen måske. Eller banan. Hvad er bu? Kommer med. Tag de sidste to. Ja. De vinder og taber runder hele tiden, så de har Eko igen. Eller havde de Eko før? Nej, de havde Eko nu. Nej, så. Jeg har våben igen, jeg har købt. Det er med B. Okay. What? Skade 72 op i kommer ned i kusten. Au, au. Okay, det kan jeg slet ikke. Okay, så der er en mere på halvtag. Han er skadet 75. Se om I ikke får med den. Død, I skal køre endnu. Ej, med der en mere. Åh, oh, vandsvist. Hvad er det? Sej. Sej. Jeg er så dårlig endnu. Han er på side. Sidder bare bagved. Og sidst ankommer buen nu. Jamen selvfølgelig altså! Okay. Fucking homo! Altså. Kom igen. Nå, så er det stramt. Tager vi lige en Eko. Så må vi vente den næste. Du kan smide en gun. Stig. Jeg ligger en P52. Åh, deal. Du forstår mig. Åh, han greb min nade, jeg var så færdig. Altså, han burde fucking være snydt deroppe, mand. Hahaha, okay. Nede på dam, 2. Kommer gange nu. Gen. En til, en til. Afsted B. Afsted, kom B. Kom B, dreng. Ja, fuld fart på mig. Ej, de har skadet mig med, den er det vores. En den på dam, eller ruin, flowers. Oppe jeg ruller. Bare gem dig mere, gem dig. Jeg skadede 50. Sidste var gul. Gem dig, Thijs. Har du noget siden der? Han har ramt 60, han har ramt 60. Ja. Vi prøver lige at fyre 3 ned, så er det midt der. 3 første. 3 første oppe i midten, eller hvad? Ja. Det er bare net. Bare alle det der VP. Nå, net. Net der. Vil de være ude på den sidste 3 runder? Altså, der kom 4 nades, og ikke en eneste af dem, der dør, altså.
Kan jeg flash gangene for dig, Halben? Ja, det må du godt. Skal du flash af 50. Lol, shotgun. Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg er ikke der. Nej, men han er løbet ind igen, Jeg ser mig bare. Kommer ud nu. Nice. Jeg flash over. Der kommer halvtag nu, Matt. Så tager han simpelthen mig bagved dig. Han er givet 80. Det er jo løgn, altså hvor er det dårligt. Altså Dalle, at han sætter sig ned og sprayer på den måde, så rammer han mig på ét skud. Ét skud, som der lige ryger bag dig. Lige ved siden, af dig, får mig på headshot på dig. Jamen nej, det kræver et angreb, det der, Kenny. Lad os lige tage den her. Er der overtime i det her play? Ja. Er det? Nej, er der? Skal vi altså vinde? Er der? Jeg var fremme midt med en AV. Kan jeg lægge pres på halvtag? Prøv at lægge pres på halvtag, så kommer jeg ud af smoke. Nice. Nice, det der. En bue med deagle kun. To bue. Ja, så sidder der en graveyard. Der er graveyard. To bue. Okay, kom, lad os køre B, så B. Vi kører B. Vigtigt, du går om der, man. Okay. Så vigtigt, det der. Stil det ordentligt nu. Ja. CT. AV. Jeg trækker begge to her i ruin. Begge to her, han? Ja. Jeg står tæt på ham. Kom med en anden. Han er skadet 90 off the side. Fuck, kom igen. Dårligt. Var med død der. Kan det. For fanden altså, hvorfor? Ja, vi holder den frem CT, så det er lige meget. Vi skal bare vinde en runde på CT. Nu har vi masser af penge i hvert fald. Så vi skal have pygmy eller den banan? Så prøver jeg altså også lige hurtigt ned, vi bare lige hurtigt fast. Det er jo med mig i banan. Jeg flasher frem med, hvis du lige vil gå forbi smukken. Ej, de har smukket af nu her, de har trukket. De har brugt smokes og flashes på B, så lige før vi bare skal vente til den her smukke væk. Og så smukker jeg C til. Og så skyder jeg ind, eller hvad? Jeg har... Du står bare og holder spawn. Smoke! Men altså... Han sidder og skider. Altså, ja, okay. Han er skider på. Ja, han er helt ude. Jeg dør på samme måde, som jeg bliver ved med at dø ved, at modstanderen står og sprayer efter en eller anden på mit hold, og så dør jeg af at blive en anden vildfaren kugle, altså. Halben, jeg skal bruge den der P52. Hvor meget er det, man spiller? Er det bedste 3, eller første 3, eller hvad? Nej, bedste 5. Bedste 10, eller så. 5. Smoke.
Nice. Nede til. Ah! To halv. Hjælp, hjælp, hjælp. Der er to af. På det her, man rammer ikke en skid på det her lorteserver. Det skider jeg min bare røv på. Hvor? Ja, hvor? Hvad er det? Sejde. Sejde. Nu skal jeg mig B, så. Så der er en B en af. Jeg flasher. Nej, tag på, tag på. Wow. Okay, gutter, kan vi ikke prøve at lave et eller andet her, som så er, vi prøver at gøre noget samlet alle sammen. Lad være med at stå AFK-spawn, og så komme op i den fucking banan, altså. Der er ingen AFK. Nej, men at folk, de er fucking elendige til at komme ud af spawn, så vi kan ikke gøre noget samlet, jo. Det er det, der er problemet. Ej, jeg synes bare ikke, at jeg rammer noget, altså. Den er helt gal. Kan vi opsøge, eller hvad er det her? Ja, det her er det ikke helt over. Vi må vide på den der. Altså, vi kan smoke og wow. Sindssygt, jeg fik mange flashes i ansigtet. Lad os se, vente nu. Kommer en main nu. Jeg har bananen. Runes. Nej, jo, flowers, men jeg går. Kommer nu. Terrorists win. Lækkert. Good round. Prøv tre mand uden pack, og så står en banan igen. Og så kører vi to mand langsomt i gangene, og så prøver vi at komme op på jer plant. Let's go, let's go. Nå, okay. Hvad fanden, gutter. Jeg gider ikke efter, hvad jeg fucking siger, altså. Nå, men jeg gider ikke sige nogen taktikken. Nu er der ikke noget, altså. Får ikke noget ud af, jo. Det er halvtag. Syg. Så vi kan... Kan I prøve at komme igennem på halvtag? Ja, smoke i gang. Prøv. Det er muligt, hvis en er bedt med. Der er to connects. Hvad fanden? 2 bu. 3 bu. Kommer en, der er en, der spotter halvtabet. Over for buen. Han kommer nok alt. Jeg kommer snart bu nu. Okay, jeg er en mod halvtabet nu. Hvorfor ikke bare stille jer tæt sammen? Jeg sagde også, at der var tre mand, der skulle løbe op i banan og storm der, ikke også? Og hvad gør folk? De løber op i midten i stedet. Så altså, det der med taktikker der, det tror jeg vist ikke lige, jeg skal sige det, noget af mere. Nej, det er der ingen grund til. Nej, tydeligvis ikke. Vi bare stiller 2-1-2, og så bare fucking bagefter elendigt, stiller over, hvis det er præcis. Så jeg prøver med den her en gang. Men jeg rammer. Smoke. Det var lige den der. Buu, han er i hvert fald ramt. Vi skal ikke tæt på tæt på kost. Kom nu. Flash i gangene. Kom. Kom ind, Boomer. Ja, spørg, tjek lige der.
Jeg er en bue. Under halvtaget med en AV. To sekunder, man. Buen, buen, buen har også en AV. Jeg har aldrig set en hold AV med Delta. Eller på Delta. Det giver ingen mening, man. Jeg tror, der er også en bue. Det kan jeg. Ja. Lækkert det der, dreng. Så må det sgu være her, så det skider jeg på nu. Jeg er helt ved. Altså. Ej, live. Ud af live. Kan han se? Jeg tror, han skal han køre. Der er frem her. Der er 5 og B, 5 og B. Shit, man. Det er for, det var skidt af mig også. Vi skal have 3, vi skal have 2. Nej, først 21. Nå, er det rigtigt. Vi ser det. Ja. Lad os sige til resten, vil jeg bare tage dem alle sammen? Ja. De kommer jo nok til at køre på A igen, det var der, hvor de vandt alle rundene før. Ja, så lad os lige tage sammen. Nå, jeg hopper på nu, så der. Hvad har du? Halsag. Jeg står bare med i halsag. Ja, gør det. Lad være med at løbe op på syvende. Nej, men jeg kunne ikke nå at løbe tilbage, før jeg var skudt. Alle er bød. Alle er træ. Er de helt op? Nej. Ja, ja, altså. Fuck sake, man. Sy, var det pakken? Ja, den planter. Brug alle runder her. Så løber jeg fandme ud med en AV og stiller mig også. Jeg er fucking kage. Nej, men altså, han er ikke fedt. Nej. Det er lidt, lad være med at køre dem, Sio. For fanden. Fucking tåbeligt, altså. Fucking tåbeligt, siger jeg. Der står speedway. Ja, ja. Kan du ikke sælge op på sitet med en smoke eller et eller andet, eller? Jo, jeg har en ildgranat, godt nok. Kommer der noget banan? Smoker med den her, man. En op midt. Den er slisk, eller er slisk. En op midt. Det koster en kost lidt midt. Lækkerne. En apps, tænkte du nok. Du trækker bare, i hvert fald mod speedway. Pakken var der. De smukker midten af nu. Der er noget med buen. Noget med buen nu, men bare lad være med at gå frem. Det er nice. Sådan nok. Stille og roligt, så lad os bare blive ved med at holde den defensiv. Ja. Jeg løber uden. Vi fejrer resten for at vinde, ikke? Jo. Jeg ved ikke, var det ikke første 21, så ikke det? Første 21, ja. Så det er Ja, det er bare de sidste tre. Da, du skal ikke løbe ud og løbe offensivt, jo. Ind og stille dig på sejlet. Det gør jeg jo heller ikke. Meget banan, tror jeg. Der er mere. Bare træk. Nej, jeg er stepak. Der er nogle flere.
Ja, en, der kører det. Igennem spawn. Han står og lagt op hack. Om der er lot der, men okay, YOLO. Står under halvdøren. Okay, altså jeg går ud, jeg skyder direkte på ham og får ikke noget hit. Yes! Love det spil her, altså. Læg en digelus der. Jeg vil bare køre på hjørnet af site her, og så hvis jeg siger, hvis jeg skyder, så smoker du. Hvis du skyder, så smoker du bare ind under halvtag her. Du kan flash frem streeten. Kom ind bøst nu. Kan vi smoke med? Help, har du smoke til mig? Ja, jeg har en smoke. Kan vi lægge en smoke der? Bare pas på kysten. Smoke! Ja. Var han i kyst? What? Der er lige også to gange. De kommer af. Ja. Der er ikke noget bue, vel? Nej, ikke endnu. Halv til gang, tror jeg. Nej, ikke endnu. Bare hold bue, mate. Okay, de trukker igen, eller? De er lige kørt her, mand. Ja, det gør det. De kommer A. B, B eller hvad fanden det hedder, jo. Fuck. What the fuck, der er det, mand? Jeg gør ikke op. Men de kører den sammen, den her retake, ja. Hvorhen? Jeg tager den sikkert. Etteren, toren. Træen nu. Står træen. Død. Nej, træen. Ja, han er der bagved. Ram 69. Nice, man. Fandme også bare YOLO på han vej. Skal vi smide en? Følg det. En runde mere, kom så. Den tager vi lige. Ja, de presser noget, drenge, kom. Get up. What on? Jeg tager lige spot til brændestabel i hvert fald. Ja, noget banan. En slisk. Hvid banan. Ja, pakken. Jeg er allerede op. Helt op. What? Okay. Det gik hurtigt, det der. Så kommer med i skoven, så jeg har fucking skyld. Skal du ligge den fucking smoke, og skal du fucking bare lade mig fucking trække, altså. Men altså, kan du finde ud af at ligge en fucking ruin smoke der? Nej, det kan jeg ikke. Jeg gør med os. Ja, banan. Der er en lige op, banan her. Du kan godt gå frem og skyde ham. Han er lige en hak. En klokken 12. En i garden her. En med ruin. Bare vent. To tilbage. I skal fremad, gutter. I har ikke tid til det her. Nej. Alle er for langsomt. Men... Hiv. Ja. Runden er færdig, altså. Er der ikke nogen af jer, der har lyd indgame, eller hvad? Kan I ikke høre packen? Den begynder at sige bip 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 bip. Hurtigere. Jo, men hvis I ikke er smidt-sightet, så kunne I jo bare... Smidt-sightet? Altså, de kommer stormende fem mand op i hovedet på os, altså. Hvad fuck skal vi gøre? Nå, jeg skal lige snakke til dem. Er der overtime igen, eller hvad sker der? Ready. Ja, det er overtime til at finde en vinder, altså. Jamen er det så hold det stramt, og Dalle, lad være med at løbe ud i bananen. Når jeg står med AV'en, ja. Hvis du hører, jeg skyder, så jeg smoker. Jeg tager lige AV'en. Okay, fint nok. Så hvis jeg hører, du skyder, så smoker jeg. Okay? Ja. Ja. Hallo, der er lige overvejet. Det er fedt nok, det her. Det er en fed nok kamp, altså resultatmæssigt. Jamen, jeg skal bare pisse. Op B igen. Ja. Helt op.
Nice trick, David. Ej, nu ruller. Godt spillet. Lå, lille lå. Jeg ruller. Sidste lå. Ja, det er godt. Ja, han har ramt bare for. Flasher. Nej, jeg er ikke her. Slidt så meget, en i streeten der er slidt sindssygt meget. Og en der er slidt nede i bananer også. Jeg skadede to personer. En der gik mod kusten. Vi har bananen, hvis der. Åh, oh, en gang, ja. Fuck, det var vildt, det der. Trækker. Jeg holder mig nær speedway, der er det, så hvis du ser noget, så råber du bare højt, så er jeg på vej tilbage. Gangene. Op halv tag. Gangene. Jeg har gangene, jeg har gangene. Var der en halvtaler? Har man den nede? Der er en gang. Ja, og så kommer han op i midten. Wow! Det kan godt være, de trækker den nu. Jeg er blevet med den. Pack. Vigtigt. Sidst havde en AV i midten. Okay. Tjek lige boom hurtigt. Han er halvtaler. Han er ikke halvtaler. Eller lad være med at løbe ud bag bilen denne gang. Tag den hellere. Vi ser spil. Hvad siger du? Ej, hvorfor? Altså, se spil. Jeg går bare lige under den her flak. Ja, men hvis du tager den der på hjørnet, hvor du stadig kan se brændestablen, så har han mulighed for at smoke af for dig, hvis du skyder. Bare træk ind igen, træk ind igen. Så kommer. Og dobbelt skud. Ja. Der er i hvert fald noget ud. Flashbang. Ah. Fed. Nice. Pack af slid, eller en slidsk med AVM. Og giver mig nade. Der er flash arm. Jeg har screen nade. Deploying flashbang. Du er nødt videre, han er der. Nice, nice. Hvis vi nok endelig sover eller noget. Go, go, go. Shit. Wow, jeg stopper lige. Kom nu med det i hvert fald. Grenade out. Meget af. Der er helt ved, helt ved. Meget af. Jeg trækker, jeg trækker. Nice, det der. Indtil sidste boom. Ah, okay. Nice. Nice, det der. Hold, jeg rammer dem alle sammen på det spray der. Så er vi lige sidste runde her, så skal vi bare have en runde på T-sun. Fuck, de har altså heller ikke spillet T længe, synes jeg, det er overtime. Nej. Ej, det er faktisk bedst for os, fordi de får to T-sider i træk. Det er træls. Ja, ja. Flash i banan. Der ligger en ny... Jeg tror, der er med.
Dalle, har du en flash? Ja. Kan du smide den over taget? Flash op. Ja, det var ikke lige meningen, du skulle den vej over. Ej, så... Pækker der, pækker der. Det her. Fuck. Læg dig, pækker nu. Tag pækker nu, køb op. Ej, men... Det er den flash, der, ikke også? Altså, jeg blev bare så vid af den, altså. Stemmer lige ud. Jeg tænkte, du ville smide den over taget der, fordi så havde den lagt perfekt, så kunne jeg nemlig ikke blive flashet på den. Okay, gutter. Første runde. Lytter I? Første runde. Full B. Hvad? Første runde. Full B. Ja. Lad være med at stå i FK-sporen. Lad være med at være langsom om at komme ud i sporen og sådan noget der. Bare der kommer sted, og alle skal med. Første mand pre-flash, hvis du kan. Det må være dig, Kenny. Hvad er det? Yeah, buddy. Så går den, ja. Ja. Ja da. Sødt, det er dig. Jeg står på plantet, ja. Jeg løber ind i runes med dem. Der er en i runes. Han kommer mod flowers nu. En flowers. Ej. Hvorfor smider I den væk, mand? Der var ikke meget at gøre, altså. På min side, ja. Bare lad os snipe dem. Ej, den kamp her, den skal snart slut. Ja, jeg tager ikke en overdrag, men jeg gør sgu. Fik med. Der er flest af fremgangene her. Der er totalt smoke med, det er svært at se noget. Bedrooms er clear. Ej, jeg har også et smoke, ja. Der var en bue i hvert fald. Ja, en bue, en bue. Altså... Nice. Ind til buen. Nå, vi er 3 mod 3. Han er væk på side, han kører altså bare ud. Ind til side. Sidste var der også buen. Han ligger trapped. Nice. Der er en runde mere, den tager vi fandme lige. Ej, men nu må han stoppe ham der. Okay, vi... Åh, jeg ved, mand. Han er ude. Kom. Vild. Hey, det skal bede. Halv, du har travlt de andre. Okay. Ja, men der var en her. Crossfire, men jeg stiller... Ej, jeg bliver stresset for meget. Kom og spawn. Skal jeg klikke ham? Ja, jeg tænkte nok. Der kommer en lige på mig. Og en venstre. Kom igen.
De der... Der... Man. Her i den her runde, der skete det igen med ham der og Lot, der han går ud og skyder efter Dalle, og så får mig, der står helt nede i baggrunden. Ja, han må vel lave multiverse. Ja. Har vi, hvor mange af jer har vi? Vi skal lige have A-vend, der er smart midt. Kom. Vi skal hele tiden holde midten, så vi andre vi arbejder bare B, så roligt. Bare ro på. Ah, sæt. Over. Jeg sidder. Skal du flash? Ja, skal jeg flash? Jeg kan ikke smoke spawn, hvis det er. Lige meget. Nej, vent. No. Nej, der er ikke nogen. Træerne er klare. Jeg står. Kom. Ja. Tag pakken. Ja, jeg kommer. Sidste var... En i buen, han rammer 84. Nej, 86. Kom ind. Han kommer. Det er noget set, ja. Ej, det er da... Det gør han ikke. Det gør han sæt væk. Han var ikke tæt på, hva'n? En main. Upside. Upside. What, man? Jamen, jeg tror min mate var der på sidet, man. Skyd. Nej, han derfor ikke, han derfor ikke. Nej, nemlig bare skyd. Han skal hive. Ja, der er. Endelig, man. Er det fandme også bare på tide, at vi vinder den her kamp her, altså? Nej. Den her kampen burde, den burde slet ikke have været ude i overtime. Altså den eneste grund til, at den kom ud i overtime, det var på grund af, at vi togede rundt i så mange runder jo altså. Fucking utroligt. Så der var gaver til alle sammen, fordi den er så lang, ja, eller hvad? Bare ikke mig. Altså, jeg har ikke fået et drop i, det er ikke, 3-4 uger eller sådan noget, har jeg ikke fået et drop i. Og jeg har spillet hver eneste dag.